med boblen. Jeg skal ind i kampen. De chokolader er bare vildt gode. Jeg kan især godt lide dem med indmad i. Det er nougat. Kan du huske, at vi begge to var i murmeldyrhytten, og vi havde wellness day hver søndag? Jeg har gjort klar i vores badeværelse med nogle sæber, jeg har fundet. Har du fundet sæbe? Det er sjovt at kigge på stjerner og fundere over, hvem det er, der står bag ved det store sorte tæppe og lyser med en lommelygte ned til os. I'm Tammy Small, and I'm singing this song. Do do do, do do do. I'm playing a guitar. Nothing rhymes with guitar. Do do do, do do do. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.